startvognen væk med 3 Tip Esterel ganske hurtigt ude, sammen med 5 Chip længere ude, 6 Amoral Godiva. Men det er Chip, der er den hurtigste ind mod svinget med udvendig. Amiral Godiva galopperer, gør nummer 8 Pick and Roll. Pick and Roll i galop for Knud Mønster med nu ude i anden spor nummer 3 Tip Esterel. Den har siddende derefter sig nummer 7 Above Everyone. Den skal også ud i anden spor 4 Pure Gold L i anden par udvendig. Lønborg vi med ud at have en god position der. Foran er det 5 Chip, der får besøg af nummer 3 Tip Esterel. Så må vi se, hvad John Friis han gør. Han slipper spidsen med 5 Chip ser det ud til, hvor Jeppe Rask så overtager spidsen. Så kommer Lønborg frem med nummer 4 Pure Gold L. Indvendig 6 Amiral Godiva, udvendig 7 Above Everyone. Så sætter feltet sig lidt efter, de får lov at dæmpe lidt. Udvendigt har vi siddende 2 Shadow Tinghøj. Vi har også været pænt med der. Ja, pænt med indvendig Super Mario. Så sidder den i fjerde par udvendig 9 Moondancer, mens 9 Pick and Roll, eller 8 Pick and Roll er kommet op til feltet på ny. Kilometeren afviklet af Tip Esterel er det efter 1.17,2. 17.2 de første 1000 meter på 3 Tip Esterel under pres for 4 Pure Gold L. Indvendig 5 Chip, udvendig 7 Above Everyone. Men tempoet er sat lidt i vejret ned ad den bagerste langside. Der er ikke rigtig nogen af de bagvedliggende heste, der er ude og støde. Shadow Tinghøj i tredje par, fjerde par til 9 Moondancer. Men Tip Esterel er fortsat den, der er toneangivende. Pure Gold L har gået et stærkt løb udvendigt på til næsten 50 gange pengene. Frem og presse på igennem sidste sving. Lønborg og sin hest der. Above Everyone er det også med Dalgaard. Indvendig 5 Chip. Shadow Tinghøj, Moondancer, Pick and Roll. Igen ser det ud til, at vi kan få et ganske spændende opløb. Pure Gold L går helt frem til 3 Tip Esterel. Dalgaard ud med 7 Above Everyone. Tip Esterel, 5 Chips kan ikke rigtig få pladsen inde bagved. Nu kommer også ud fra ryggen 6 Amiral Godiva. Men det er Chip, der sidder på det hele foran, ser det ud til. Tip Esterel selvfølgelig vinder løbet for Pure Gold L. Og det var på tredjepladsen indvendigt Chip. Og så selvfølgelig godt afsluttende 6 Amiral Godiva. Det var tip over det hele. Tip Esterel, Chip. Ja, sådan kunne man blive ved. Og det kom man nok også lige lidt over for undertegnet i opløbet, men I alle sammen kunne jo se, at det hele tiden var 3 Tip Esterel, der havde fuldstændig kontrol på det her løb.